leadership. Og venstre begrænsning. Det bliver ikke. Det bliver klokken 11. And that's also the platoon left arc about the ruin. Red arrow, it's a bit hard to see, but if you look further right, there's also a yellow arrow. And then we have about 40 infantry targets. They're primarily spread. Right now the platoon is waiting for the enemy recce to infiltrate the company, which is today just the platoon. Mm-hmm. Yeah. We usually observe the...
5, 9, 6, 9, fik du mit signalskift. Skud! Tilbage i februar, der besluttede det danske folketing at deployere den her danske enhed til Letland som et svar på Ruslands aggression mod Ukraine. Og hen over februar og indtil slutningen af april, der gik vi på et forhøjet beredskab gående fra 30 dage til 5 dage. Og med kort tid, så blev vi i slutningen af april måned deployeret til Letland. Har siden været her med henblik på at træne og forberede. I forhold til sådan vores beredskabsniveau, så er der ikke meget, der er ændret på grund af Ukraine-krisen, men det er klart, at vi følger med i, hvad der sker i Ukraine, følger med i russernes nye TTP'er, nye måde at gøre tingene på, så vi er forberedt, hvis russerne skulle få den tanke og opmarchere og klargøre til at angribe Letland og de andre baltiske lande. Der er ingen tvivl om, bare vores tilstedeværelse og den måde, vi har integreret os i den lettiske brigade, giver et stærkt signal til Rusland om, at vi står sammen i NATO omkring det at skulle beskytte de baltiske lande og hele østflanken. Og det tror jeg, at vi både gør ved at sende en besked direkte til Rusland ved vores tilstedeværelse, men i bund og grund også i forhold til lokalbefolkningen, at give dem vished om, at vi er klar til at forsvare Letland, hvis det skulle komme dertil.